Vi befinder os hos Kongen og Jomfruen. Det er en virksomhed, der sælger dinnertransportabler, altså mad ud af huset. Vi bygger et nyt hovedkontor her ud til motorvejen. Under selve indretningen, også under idéfasen, der har vi samarbejdet med Bettina Therese, som der har bidraget rigtig meget og rigtig positivt til, at vi nu står i de her dejlige lokaler, både på farver, men også på miljø. Sammensætningen af farver har jo gjort, at nu har vi ligesom lidt identitet. Bettina har jo taget udgangspunkt i vores forretning, vores vision og den måde, som vi driver forretning på, og hvad det er for en type kunder, vi har. Og den udgangspunkt har så udmøntet sig i de her 4, 5, 6 forskellige grundlæggende farver. Dem bruger vi så, når vi skal brande os bagud, altså til vores leverandører, vores samarbejdspartnere. Og det går igen i hele huset, selv på toiletterne, og det går igen på vores brevpapir, og der er ingen tvivl om, at der er kommet noget samhørighed, som aldrig har været der før. Vi har nok ikke tidligere været opmærksom på, at de værdier, vi har i virksomheden, at de også har været afspejlet i selve indretningen. Så vores hverdag, når vi kommer her, den understøtter, hvad det er, vi gerne vil lægge vægt på, hvad det er for en kultur, vi har i virksomheden, og hvordan det er at være medarbejder. Så derfor den her sammenhæng mellem bygningen, mellem indretningen, mellem farverne, og så den kultur og den type mennesker, vi er i virksomheden, den har helt uvurderlig værdi for os.